Igen, hvad I tænker. Altså, at vi skulle gøre hvad? Jeg synes, vi skal sige på torsdag, at vi kommer mandag. Jeg synes ikke, vi skal sige det noget nu. Og så kan vi bare lige vente og se, om hun spørger, hvorfor vi ikke kan komme. Hvis hun spørger, hvorfor vi ikke kan komme, så kan vi jo sige, at vi skal skrive på opgaven, eller vi skal evaluere med Stefanos. Ja. Også fordi jeg synes, det er rimelig meget at sige, at vi går nu, og det bliver jo Ja. Okay, men hvad er det? Jeg tror, hun er ligeglad, men jeg kan godt forstå pointen. I tror ikke, hun kunne sige på at sige Jeg det? siger ikke noget, hvis I ikke siger noget. tror jeg, det igen. Men hvad er det så, vi skal sige nu? Om at vi går nu? Nu kan vi hjem og at nu skrive. vil vi gerne hjem og skrive opgave. Vi synes, der er lidt stille i dag. Det er der også. Det er mega stille. Nu har vi kraftvarme stået ned i 3 kvarter. Vil I ikke sige det? Det var dårligt. Hvad? Det var dårligt. Ja. Men hvem siger det? Det gør du. Nej, for jeg sagde det sidste gang, hvor jeg sagde, at vi havde Du Skype siger med. det nu. Nej. Sidste gang var det mig, der sagde, at vi havde Skype med Stefanos. Godt, Lotte. Lotte en forholdet. Godt, du siger det. Det er ellers nu, vi får lov til at få penge. Okay. Kan det ikke få med så? Jeg vil sige det til dig. Han sidder derinde, så. Ej, du skal sige det til. Jeg skal sige det til hende. Nej, du skal Nej, jeg vil meget hellere snakke med hende. Hun har sagt til os, at det er hende, vi skal sige til, hvor vi er. Men hun har ikke været her i halvanden uge. Ej, hvis det er hende, jeg skal sige til, så er det altså lidt noget andet. Skal jeg lige tage mod til mig? Is it okay with you if we go and write assignment? Going home and write our exam? We've got our assignment work. Now we know what to do. No, it's an assignment where we've chosen. Lad være med at filme mig.